Hun sad dengang på den anden side af bordet. Det var lige før Golfkrigen, og Danmark var optaget af Blekingegadesagen. Værsgo til Solveig Bjørnestad og Hans Georg Møller. De danske gidsler er på vej ud af Irak og ventes til Danmark i morgenaften. Og også de mange andre gidsler fra de andre lande er på vej ud af Irak. God aften, det er TV-avisen søndag den 9. december. De højere lønnede statsansatte skal ikke have mere løn, siger finansministeren. Det er urimeligt, siger de ansattes organisation. I Blekingegade-sagen er man nu nået til sagens højdepunkt, kuppet i Købmagergade. I morgen rulles det blodige røveri op i landsretten. Den tidligere elektriker fra Gdansk Solidaritets leder Lech Walesa bliver Polens nye præsident og ventes at få et overvældende flertal. Gentofte Kommune skærer kraftigt ned på hjemmehjælpen, og det til kanten af det lovlige. Og så er julefrokosterne over os. TV-avisen har været med på en helt speciel busrute for folk, der vil slippe for at køre spritkørsel. De danske gidsler rejser allerede fra Bagdad i aften, og 9 ud af 11 gidsler har fået udrejsetilladelse. De skulle let med fly kl. 22.30 lokaltid, og det er netop i dette øjeblik. Altså, vi har i dag fået udrejsetilladelse for 9 danske statsborgere, som vil afrejse fra Bagdad i aften kl. 22.30 lokaltid. Det sovjetiske Aeroflot flyver 2 gange om ugen til Moskva, og der var altså plads på det fly, der skulle lette fra Saddam International Airport her kl. 7:30 dansk tid. Danskerne vil så være i Moskva sidst på natten. Her bliver der så et længere ophold i morgen ind til SAS-maskinen om aftenen via Stockholm flyver til København. Ankomst Kastrup 20:40. Og der har ikke været nogen problemer med at få udrejsetilladelserne? Ikke de store problemer. Der har altid været lidt, der skulle et par støttebreve med, som vi sådan hurtigt måtte få arrangeret. Men altså, det hele er klappet og klart nu. Det vil faktisk sige, at danskerne er nogle af de første, der får udrejsetilladelse. Ja, jeg har ikke hørt om så mange andre endnu, så jeg tror, vi har været rimelig hurtige i hvert fald. Der har ikke været tale om at chartre et fly, eventuelt sammen med nogle andre, for at få danskerne fløjet direkte hjem? Altså, nu er vi jo sådan en meget lille gruppe, og vi har altså snakket lidt med nordmænd og finner, men det er altså meget små grupper. Så jeg tror, vi kan gøre det hurtigere ved at få den på sådan et Aeroflot-fly i aften allerede. 2 af gidslerne kommer ikke ud af Bagdad i denne omgang. En læge vil blive på sit arbejde og måske tage hjem på juleferie. En diplomat fra Kuwait ventes at rejse hjem på torsdag. I Kuwait sidder 6 danskere, hvoraf kun en vil hjem nu, og han skal søge om udrejsetilladelse i Kuwait. Ja, så er det faktisk kun de der 3-4 stykker, der vil blive siddende i Kuwait. Hvad nu hvis de ombestemmer sig, hvis krigen bryder ud, for eksempel? Ja, så kan vi jo få et problem i hvert fald, og de kan få et problem. Men tilbuddet om at rejse ud gælder vel stadigvæk, ikke? Jo, det, sådan har det været hidtil, altså for eksempel, da alle franske mænd og alle tyskere fik lov. Så de har lidt tid endnu, altså, hvis de vil ombestemme sig. Et Iraqi Airways fly er fløjet til Kuwait for at hente gidsler, der har holdt sig skjult i Kuwait. Udrejsetilladelser i Bagdad udstedes i øjeblikket med en hastighed på 80 tilladelser i timen. Det er helt uhørt i Irak. Lufthavnen i Bagdad vrimler med gidsler, der er på vej hjem til italienske, britiske, amerikanske og danske juletræer. Ifølge ubekræftede oplysninger skulle der være endnu en dansker på vej ud af området, nemlig ombord på et Iraqi Airways fly, der er fløjet fra Kuwait via Bagdad mod Frankfurt. I flyet er der folk fra en lang række forskellige lande, og de har alle sammen opholdt sig som gidsler i Kuwait under besættelsen. Finansminister Henning Dyremose vil undgå at give lønstigninger til de grupper af statslige ansatte, der får en fordel, hvis 6% skatten falder væk. Den model tager de ansattes organisation kraftig afstand fra. Der er simpelthen ingen tillid til, hvis vi forestiller os, at det politiske mønster i Danmark fortsætter, altså det vil sige en mindretalsregering, så der er ingen tillid til, at den pågældende mindretalsregering kan sikre de respektive grupper deres realløn ved en kombination af skævdeling over skattelettelser og skævdeling over overenskomstresultaterne.
Ove Hygum er formand for 275.000 ansatte i staten, spændende lige fra den ufaglærte rengøringsassistent over den fastansatte akademiker i et ministerium til statsministerens departementschef. Og han mener altså, at løfterne om en skattenedsættelse ikke vil få den store betydning for forårets overenskomstforhandlinger. Arbejdsgiver på det statslige område er finansministeren, og i aftes sagde Henning Dyrmose. Hvis jeg sad som arbejdsgiver og skulle forhandle overenskomster, så ville de højt lønnede i den virksomhed, jeg sad, ikke få en krone i lønforbedring i de næste 2 år. Og det ville betyde, at de fik en real lønsikring, samtidig med at virksomheden kunne konkurrere noget bedre. Vil du helt afvise tanken om, at skattelettelser kan få indflydelse på overenskomstresultatet? Nej, det vil jeg ikke, men hvis man skal lave en form for social kontrakt mellem arbejdsmarkedets parter og en siddende regering, så forudsætter det efter min opfattelse, at der er tale om en flertalsregering, der er dannet hen over midten, altså ikke for eksempel bare en borgerlig flertalsregering, hvis det måtte være muligt, men en regering, der har et flertal hen over midten af dansk politik. Så mener jeg, så er der nogle forudsætninger til stede for, at man kan lave en form for social kontrakt, hvor de forskellige grupper har tillid til en given reallønsudvikling for en periode på for eksempel 2 eller 4 år. Overenskomstforhandlingerne på det statslige område går i gang umiddelbart efter nytår. Den danske kriminalhistories hidtil største straffesag, Blekingegade-sagen, kulminerer i morgen. Det sker, når detaljerne i det blodige kup mod Købmagergades postkontor rulles op i Østre Landsret. Efter 3 måneders retssag tager Østre Landsret i morgen fat på det, Blekingegade-sagen først og fremmest handler om, kuppet mod Købmagergades postkontor. Disse 6 mænd er tiltalt for røveriet den 3. november 1988. Og til forskel fra sagens andre røverier, har politiet beviser mod flere af de tiltalte i forbindelse med Købmagergade-kuppet. I Blekingegade fandt politiet ikke bare en komplet drejebog over røveriet, nøjagtigt som det fandt sted. I dæklejligheden lå også effekter, der stammer direkte fra røveriet. Det er valuta, politiuniformer og meget mere. Selve røveriplanen tager sin begyndelse i dette posttog. Det er et tog, der bringer post og penge fra hele Danmark til postterminalen ved Hovedbanegården. Klokken cirka 5 om morgenen den 3. november kører pengetransporten fra terminalen mod Købmagergades postkontor. Herfra skal posten fordeles. Transporten er ankommet cirka klokken 5 minutter over 5 om morgenen. I sekunderne lige efter finder kriminalhistoriens mest professionelle røveri sted. Det sker her i gården. I dag har Carsten Nielsen og Torkild Lauesen indrømmet, at de var med. Samtidig mener politiet med sikkerhed at kunne sige, at svejseren Mark Rudin også var her. Spørgsmålet er altså, hvem var de 2 sidste, der sprang ind i vognen og kørte bort med 13 millioner danske kroner? Politiet mener, at de 2 sidste i vognen var disse 2, Niels Jørgensen og Jan Weimann. Det er 2 af gruppens mest fremtrædende medlemmer. Deres navne er overalt i drejebogen, begge nægter sig skyldige. De forklarer, at de i månederne op til røveriet planlagde et overfald på en pengetransport, og at de opgav. Holdbarheden af den påstand kommer på prøve i de kommende måneder i retten. Sagen er nemlig, at Købmagergade-forholdet er blevet af allerstørste betydning for anklager H.C. Appeltrup. Trods de store fund i Blekingegade har anklageren nemlig kun i begrænset omfang kunnet sætte de tiltalte direkte i forbindelse med de forbrydelser, de er tiltalt for. Omvendt har de tiltaltes forklaringer og alibier været tilsvarende tvivlsomme. Politiets teori er, at Bo Weimann og Carsten Møller Hansen var med i selve planlægningen, og at røveriet blev udført af Niels Jørgensen, Jan Weimann, Torkild Lauesen og Carsten Nielsen, plus svejseren Mark Rudin, der er på fri fod. Men Købmagergade-sagen rummer lige nu flere spørgsmål end svar. Hvor er pengene? Hvem skød politibetjenten? Og er der i virkeligheden mange gerningsmænd på fri fod? Skal anklageren have nogle svar, må han nok selv finde dem i det materiale, han lægger frem i morgen. For nok gik det galt her i postgården, men de politiske ekstremister fra Blekingegade falder næppe hinanden i ryggen. Størstedelen af drejebogen over røveriet er skrevet af de 2, der har tilstået, og det er Torkild Lauesen og Carsten Nielsen. Grønland skal ikke alene til valg på onsdag, men også den 5. marts næste år. Landsstyreformand Jonathan Motzfeldt udskrev overraskende nyvalg til Grønlands landsting i går. Baggrunden er længere tid skriverier om overforbrug og misbrug af offentlige penge, først og fremmest til repræsentation.
I dag har Siumut 11 pladser, Atassut 11 pladser, det venstreorienterede Inuit Ataqatigiit 4 pladser og det højreorienterede Isitup Partia 1 plads i landstinget. Amtmand Sigurd Vekselmann er død, 86 år. Sigurd Vekselmann var som forlismand fra 1960 til 1978 nærmest en institution. Han blev ikke mindst kendt på at orientere offentligheden om forhandlingerne mellem LO og Dansk Arbejdsgiverforening. Fagbevægelsen har beskrevet Sigurd Vekselmann som en dreven rotte, der magtede at holde parterne ved forhandlingsbordet for at opnå forlig. Han havde gennem årene en stribe tillidsposter. Sigurd Vekselmann var amtmand i Præstø Amt fra 1949 til stillingen blev nedlagt i 1971. Den amerikanske rumfærge Columbia bliver måske nødt til at vende tilbage til jorden før planlagt. Mandskabet på det teknologisk avancerede fartøj har nemlig pludselig fået meget jordnære problemer at slås med. Toilettet fungerer ikke. Det metalrør, der fra tid til anden leder astronauternes efterladenskaber ud i verdensrummet, er stoppet til. Den amerikanske rumfartsadministration NASA siger, at det nu kan blive nødvendigt at hente rumfærgen hjem allerede i morgen, en dag før planlagt. I dag har der været valg i Jugoslaviens største republik, Serbien. Et valg, der kan blive afgørende for landets fremtid. Kampen står mellem kommunisterne og et nyt borgerligt nationalistisk parti. Resultatet kendes ikke endnu, men Serbiens nuværende præsident, kommunisten Slobodan Milosevic, ventes at blive genvalgt. Hvis kommunisterne også vinder flertallet i parlamentet, kan det betyde, at de to nordlige republikker, Kroatien og Slovenien, river sig løs. Kroatien og Slovenien styres af borgerlige partier. Polakkerne valgte i dag deres første folkevalgte præsident. Solidaritetsleder Lech Walesa anses for sikker på sejren over den kanadisk-polske forretningsmand Stanislav Tyminski. Den stærke katolske kirke besluttede i sidste øjeblik at opfordre de troende til at stemme på Walesa. Valglokalerne lukker her kl. 20. Leif Davidsen rapporterer fra Warszawa. Præsten Popiusko ligger begravet ved St. Stanislav-kirken i Warszawa. En gruppe fra Walesas hjemby Gdansk valgte at bruge noget af valgdagen på en pilgrimsrejse til præstens grav. Popiusko blev tortureret og myrdet af medlemmer af Polens hemmelige politi i 1984. Han er martyr i dag, et symbol på solidaritetskamp for demokrati og frihed. Det tog noget tid, men kirken kastede til sidst hele sin magt ind i støtte for nationalhelten Lech Walesa, og det gør indtryk i det dybt katolske Polen. Med kirken i ryggen skulle Lech Walesa være sikker på at blive Polens første folkevalgte præsident. Der er de seneste dage sket en mobilisering, også blandt mennesker, der egentlig ikke ønsker Walesa som præsident. Men de vil under ingen omstændigheder have Stanislav Tyminski på landets højeste post. Han har tilbragt de sidste 21 år uden for Polens grænser, og han har ikke deltaget i de sidste 10 års kamp for frihed og demokrati. Polakkerne vælger denne gang mellem to kandidater, og simpelt flertal afgør i denne runde, hvem der bliver præsident. Lech Walesa stemte i sin hjemby Gdansk. Han blev ikke kåret som præsident, som han havde håbet. Kun halvdelen af den polske befolkning støtter ham. Stanislav Tyminski taber også, fordi han har indrømmet af gamle agenter i det hemmelige politi, og forhenværende medlemmer af Kommunistpartiet er med i hans bevægelse, og så er han en fremmed. Walesa er vores представitель polsk, men jeg kan ikke begynde sig. Przyszedł z Peru czy tam gdzieś. Gdzie on był przez te 20 lat? Kto go widział? Kto go zna? Tyminskis tilhængere siger, at han bliver svine til en glupsk polsk presse, der gør opmærksom på, at Tyminski er gift to gange. Og det kan den katolske kirke ikke lide. Den sag befolkningen er usvækket. Den er stadig det bærende element for millioner af polakker. Så har man ikke Gud på sin side, så har man få chancer i polsk politik. Den første prognose kommer her klokken lidt over 8. Landsresultatet foreligger først i morgen. Og så skal vi tilbage til dansk politik. En Københavns kommune, nemlig Gentofte, er i fuld gang med at fjerne den gratis hjemmehjælp til rengøring og for eksempel indkøb. Pensionister, der har mistet hjemmehjælpen, har fået at vide, at de enten må få familien til at hjælpe sig eller betale for en hushjælp. Men spørgsmålet er, om det er lovligt. Foreløbig er 300 pensionister blevet ramt af kommunens beslutning om at spare på hjælpen til husligt arbejde. Det har gjort dem vrede. Jeg synes ikke, de kan være det bekendt at behandle de gamle sådan. For det er jo dem, der har slidt og slæbt for, at velfærdsstaten kan fungere i dag. Man bliver jo
rystet i sit inderste over, at de kan finde på sådan noget. Jeg synes, det er ganske urimeligt. Esther Andersen på 88 år fik for 2 måneder siden frataget den ugentlige hjemmehjælp, hun indtil da fik til rengøring. Hun lider af alvorlig sliggigt og kan blandt andet ikke magte en rigtig støvsuger. Jeg ville aldrig nogensinde bede om at få hjælp, hvis jeg selv kunne, fordi jeg har altid været meget flittig og aldrig tænkt på, at jeg skulle få det sådan, så jeg ikke selv kan. Men jeg kan ikke. I bistandsloven står der, at varig hjælp ydes som bistand til husligt arbejde, som en person på grund af vedvarende lidelse eller svækkelse ikke kan udføre på egen hånd. Derfor mener hendes læge, hendes pårørende og hun selv, at hun fortsat er berettiget til hjælp. Og hjælpen skal ifølge loven være gratis, uanset økonomiske forhold. Alligevel ser det ud til, at kommunen har skelet til en beskeden formue, som fru Andersen har opsparet ved at arbejde som ekspeditrice til 177 år. I et brev til fru Andersens datter skriver kommunen, hjemmeplejen har fundet, at deres mor havde økonomiske muligheder for at købe en privat rengøringshjælper. Og for TV-avisen afviser socialudvalgsformanden i Gentofte dog, at fru Andersens økonomi har været afgørende. Vi har fundet en helhedsvurdering, at fru Andersen er sådan stillet, at hun vil kunne klare sig uden den kommunale hjemmehjælp. Selvom hun altså har behov for hjælp? Ja, det er jo altid en vurdering. Men det vurderer jo åbenbart tiden, hun skal selv hyre en hjælp. Vi kan jo ikke forhindre nogen i at hyre deres egen hjælp, men det vi har vurderet, det er, at vedkommende hører ikke til i kredsen af modtagere af hjemmehjælp. Vi foretager en hårdere visitation. Hvordan har du det egentlig med at tage hjælpen fra ældre mennesker, der altid har betalt deres skat og aldrig forlangt noget som helst før nu, hvor de har behov for hjælp? Jeg vil da godt sige, at det her det er jo ikke morsomt. Det synes Esther Hansen, der lider af knogleskørhed, heller ikke. Efter at hun mistede sin hjemmehjælp sidst i september, har hun haft et såkaldt rygsammenfald, der betyder voldsomme smerter. Hendes læge er ikke i tvivl om, at det skyldes overanstrengelse. En støvsugning, den er slem, ikke? Men hvis selv også for unge, ikke? Men vidste kommunen ikke, at du ikke måtte gøre de her ting? Jo, det har jeg forklaret, og jeg har forklaret det til sygeplejersken mange gange. Og så også til hende, skal jeg i gang igen med selv at gøre rent, så knækker min ryg igen. Ja, det gjorde den også. Siden da har kommunen set sig nødsaget til at give fru Hansen en del af hjemmehjælpen tilbage. Men hvorfor blev den fjernet? I et brev skriver kommunen. Hjælpen blev stoppet under henvisning til, at deres netværk efter hjemmehjælpens opfattelse var i stand til at løse denne opgave. Ifølge det til hjemmeplejen oplyste, besøgte deres familie dem ofte. Men fru Hansen synes ikke, det er rimeligt, at hendes familie skal klare arbejdet. Jeg vil ikke have familien til at hjælpe mig, for jeg er selvstændig menneske, og vil ikke stå i taknemmelighedsgæld til min familie. Det kan jeg ikke sige er rimeligt. Heller ikke fru Hansens søn, der bor i nærheden og ofte kommer på besøg, synes det er en rimelig løsning. Det handler ikke om, at jeg ikke er villig til at lave alle de her funktioner. Jeg synes bare slet ikke, det vedkommer kommunen. Er det ikke et helt nyt kriterie, Gentofte Kommune har opfundet, når det gælder tildeling af hjemmehjælp? Jeg tror, vi kommer til at besinde os på, at disse offentlige systemer, denne velfærdsstat, hvor alle har et retskrav på at få en gratis ydelse, at det er ved at have spillet ud. Regningen kan ikke finansieres. Men der står jo ikke noget i loven om, at I må satse på, at familien gør det her stykke arbejde. Jeg synes ikke, der er noget urimeligt i at inddrage en bredere kreds af personer, som kan støtte de ældre i hjemmene. Men fru Hansen har altså brug for hjælp til rengøring. Hvordan kan det så være, at hun ikke skal have offentlig hjælp? Fru Hansen har brug for hjælp. Men det, som vi kommer til at prioritere, det er det, der hedder den personlige pleje. Mener du selv, at det kommunen gør er lovligt? Jeg mener, vi er på lovlig grund, ja. Der er ingen ankeinstans på det her område. Hvis pensionisterne vil klage, ja, så må de klage til Gentofte Kommune. I Socialstyrelsen, som er den højeste instans, tager de ikke stilling til enkeltsager, men forholder sig dog til det principielle i afgørelserne. Må en kommune fjerne hjemmehjælp med den begrundelse, at de pårørende selv kan klare det stykke arbejde? Hvis en person har brug for hjemmehjælp, så skal der foretages en individuel bedømmelse af kommunen. Og hvis kommunen skønner, at der er behov for hjælp, så skal den gives uanset den pågældendes indtægtsforhold og familieforhold. Et mindretal i Gentoftes kommunalbestyrelse har nu indbragt sagen for amtets tilsynsråd. Og hvis det mener, at der er begået lovbrud, ja, så kan kommunen blive idømt dagbøder. Og nu dagens valgkamp.
Kristelig Folkeparti ser ud til at have styrket sin position i de seneste dage. Partiet er nu klart over spærregrænsen på 2%. Det viser den gallupmåling, Berlingske Tidende bringer i morgen. Socialdemokratiet er også gået lidt frem siden i onsdags. Det samme er CD, mens de øvrige partier har uændret tilslutning. SF mister terræn hos vælgerne. Fælles Kurs har sneget sig op over spærregrænsen, og Kristelig Folkeparti har som sagt styrket sin position. De Grønne og Humanisterne er fortsat under 2%. Venstre fastholder sin markante fremgang siden valget. Fremskridtspartiet er gået en anelse bag siden målingen i onsdags, og Enhedslisten ligger fortsat under spærregrænsen. Meningsmålingen bygger på 1400 telefoninterviews, der er foretaget fra den 3. december og frem til i dag. Vælgerne mener, at arbejdsløsheden er det vigtigste tema i valgkampen. Det viser en undersøgelse, som Institut for Konjunkturanalyse har foretaget for SiD's blad Fagbladet. Vi har op til valget besøgt en familie, der mærker arbejdsløsheden til daglig. Lars Christensen er arbejdsløs specialarbejder. Vivian Christensen er i lære som køkkenassistent, men har været langtidsledig. De har to børn, hvor Annika her er den yngste. Hvem ville du helst have som statsminister? Anker Jørgensen. Ja, helt sikkert. Men han er jo nok ikke så realistisk. Hvem så ellers? Det er lidt svært for de socialdemokratiske politikere i toppen i dag, fordi der er vel ikke nogen af dem, der kan gå ind på en statsministerpost uden at have en lille smule snavs på fingrene med alle de forlig og sådan noget, man har lavet med den borgerlige regering. Men så kunne man hente en udefra. Man kunne hente Hardy Hansen fra SiD. Men er der slet ikke nogen af dem, som du har tillid til, at varetage dine interesser, hvis det nu blev en socialdemokratisk regering? Hvis man skulle vælge ud af dem, som man havde nu, så synes jeg, man skulle vælge Poul Nyrup Rasmussen som... Hvad tiltaler dig ved ham? Altså, det er den der lige til, ikke? Og så snakker han altså et sprog, ikke? Og gør det så forståeligt, ikke? Så selv jeg kan følge med. Kender I mange, som ikke er interesseret i politik, eller...? Masser. Masser. Ja. Det er jo de rigtig store problemer, ikke? At folk, de er jo ligeglade, ikke? Altså, politikerne, det er jo bare nogle fjolser, der render rundt derinde, og de har jo egentlig ikke noget at have det i, og akademikere, og hvad der nu er, jeg kan finde vej derind til. Ikke? Mange af de mennesker, som jeg kender, altså piger mest, de går ikke ud og stemmer. Det gider de ikke. Hvorfor gider de ikke? Nej, de gider ikke at sætte sig ind i de ting, eller... Nej, det gider de ikke. Men I siger jo også, at I ikke rigtig tror på, at der sker det helt store med arbejdsløsheden efter et valg. Det eneste rigtige, det ville jo være, at de to ledende partier, både på den ene side og den anden side, de gik sammen, ikke? Og så, fordi de mener jo nok egentlig det samme, når det kommer til stykke. Ikke? Men tror du, sådan en SK-regering ville føre en politik, som ville kunne skaffe dig et job, for eksempel? Ja, det tror jeg. Lars Christensen siger også, at han ikke har noget imod Poul Schlüter som statsminister, bare Socialdemokratiet er med i regeringen. Og her skal vi så lave en lille rettelse i forbindelse med omtalen af præsidentvalget i Polen. Som det måske kunne fremgå af teksterne, så kunne der være myrdet nogen, og det er ikke tilfældet. Det var nogle forkerte tekster, vi fik sat på. Den ene, der blev interviewet, sagde, vi har bedt for det bedste valg for Polen. Og den anden sagde, Valenza er en rigtig polak og ikke en omstrejfer fra Peru. Hvor var Tymiński de sidste 20 år? Hvem kender han? Og så skulle det forhåbentlig være sat på plads. På Vestfyn har der siden august kørt en ikke helt almindelig natbus. TV-avisen har været med i nat i den første julefrokosttid. En krovært sagde til amtet, hvis I lægger en natbusrute forbi min kro, så vil jeg garantere for, at den ikke giver underskud. Det var begyndelsen på et utraditionelt samarbejde mellem Fyns Amt og kroværten på Kavslunde Kro. Her 5 måneder efter, at bussen kørte den første tur, har det vist sig at være en succes. Kroværten har fået sin bankgaranti tilbage. Vi har været til julefrokost, så nu har jeg fået det lidt øl og sådan noget. Og så vil du ikke køre i din egen bil? Nej, fordi det er billigt at komme herop på den måde, ikke? Og så er der ingen grund til at risikere at køre kort og alt sådan noget. Jeg regner med at få et par glade timer, og måske en mindre brænder eller sådan noget. Det kunne da godt tænkes. Chauffør, og han er skide skør. Her er
indimellem lidt hårdt at være styrmand på sådan en spritbus her? Nej, det synes jeg sådan set ikke. Jeg synes, det går rimelig godt, så længe de unge mennesker opfører sig ordentligt og bliver der glade og tilfreds og fornøjelige, så synes jeg, det er fint, selvom de nogle gange er lagt godt til. Det, der gør natteravnen anderledes, er, at den med udgangspunkt i Kavslunde Kro snor sig rundt mellem de små vestfynske landsbyer. I stedet for at køre den direkte vej mellem byerne Assens, Middelfart og Bogense. Åh, det er guld værd. Kom ind, kom ind, nu bliver som en ny igen. Der er ingen kvindemagt og ingen skæld og skænd. Vores krisecenter, det er nemlig kun for mænd. Ja, tak, det var fint. Det var fint. Natten er vejen, sagde de finske pære. Hvordan kommer du hjem i aften? Jeg tager natbussen. Hvorfor det? Fordi det er billigt for mig, fordi jeg har skolekort, og fordi jeg ikke vil køre med nogen, der er fulde påvirket spidssygt. Skal du alene hjem? Ja, det plejer jeg. Tak. De første undersøgelser, Fyns Amt havde lavet, viste, der ikke var behov for det, men det viste også, at det var fordi, de ikke havde kontaktet blandt andet os. Og det tror jeg egentlig sker mange andre steder også. Man laver nogle undersøgelser ud fra nogle traditionelle tanker og idéer. Og i den sammenhæng her har man jo altså ikke været opmærksom på, at vi har måske en 600-800 mennesker, som rent faktisk ikke kan komme hjem. Ozone, det giver mere vand. Og vand, det giver mere plads til fiskene. Og fisk, det er fandme sundt. Ja, ja. Det er fandme for uhyggeligt, du. Hvad får du ud af det? Det ved jeg ikke. Altså, den er jo nok med en hovedpine i morgen. Den kan jeg ikke sige. Fyns Amt skal afgøre, om ordningen skal fortsætte. Det sker på et møde den 20. december. Og så vender vi tilbage til gidslerne fra Irak. Vi har netop fået billeder fra afskeden dernede. Det er billeder, der er taget, da gidslerne forlod Hotel Alhambra, som de har boet på. Og nu skulle de danske gidsler så være i luften med fly mod København via Moskva. I aften sætter vi de sidste 9 danske afsted, som i dag har fået deres udrejse tilladelser takket være den generelle irakiske beslutning om, at alle udlændinge nu kan udrejse. Vi har fortsat 6 mandlige danske statsborgere i Kuwait, men af en melding, som jeg fik i går aftes fra den danske kontaktmand i Kuwait City, via den britiske ambassadør her i Bagdad, er det kun én af disse 6 danskere, der ønsker at forlade Kuwait. De andre har besluttet sig for at blive. Det er sådan set situationen, som den i øjeblikket tegner sig her i Bagdad. Jeg tror, jeg roligt kan sige, at alle danskere er glade og ser frem til udrejsen i aften. Jeg har lige sagt i udrejsen. Hvad dag er det i dag? Okay. Søndag den 9. december, og vi er enormt glade for at rejse hjem. Vi glæder os til at se Danmark, og have det godt indtil vi ses. Og alle drengene, vi vil hygge os på hele vejen hjem, og så vil vi tænke på alle de søde mennesker, vi har mødt hernede. Hej hej. Og hvor er sproget? Just a minute, jeg skal lige... just a minute, ja. Jeg er vant til at blive... Hvis du vil skrive. Ja. Ja, vi skal jo også sige velkommen hjem i morgen aften, når de lander kl. 20.40. Og den ene af de 2 gidsler, der udtalte sig, det var Michael Skov. Og med den glade nyhed nåede vi så frem til vejrudsigten. Jesper Theilgaard. Ja, det gjorde vi såmænd. Men vejret, det vil nu ikke forandre sig ret meget det første døgns tid. Men bare roligt, der er sol på vej senere på ugen. Lad os nu se på vejret i dag.
Filmen her, den viser det ret tykke skydække, vi har haft liggende det sidste døgns tid. Der har været nogle små huller, som trækker op, men i øjeblikket der er det faktisk mere skydevejr, og det små regner også nogle ganske enkle steder. Lavtrykket herovre, som gav det voldsomme uvejr i England med sne, det er trukket ned mod sydvest nærmest. Og så kom der så et nyt regn- og sneområde op over Frankrig, og de har så til gengæld haft problemer i dag. Men skal vi lige se temperaturerne? De ligger med, ja, sådan lige omkring frysepunktet de fleste steder her i Nordeuropa, og vi skal faktisk ind ned til Israel og Gran Canaria for at få noget over 20 grader. Men hver i nat med skyet vejr, og temperaturer de kommer sådan til at ligge lige omkring frysepunktet, og det kan da godt være, at der kommer en lille smule nedbør, regn eller lidt småslud, men det bliver ikke store mængder i hvert fald. Og så i morgen, ja, så sker der det, at der kommer lidt regn op fra syd, det er fra det her lavtryk over Tyskland, og det giver mest regn over den sydøstlige del, det vil sige Lolland-Falster og Bornholm, mens resten af landet stort set bare får skyet vejr. Temperaturerne de kommer sådan til at ligge stort set som i dag, 2-3 grader, og vinden den bliver nordøstlig, hårdest og kraftigst over Østersøen med op til hård vind. Og så de følgende dage, der sker ikke ret meget, men der tirsdag, men onsdag på valgdagen, der får vi først regn, og så senere så kommer der så et omslag til noget koldere, men til gengæld også klarere vejr. Torsdag og fredag en ganske kraftig vind, frisk jævn vind fra nord med formodentlig snebyger, og så kan vi jo se, at temperaturen falder temmelig meget om natten. Og det var TV-avisen her anden søndag i advent. Først fortsat god aften. På gensyn.